presser og kontel, I er tunet ind, fordi I godt kunne tænke at se, hvordan man laver snobrød. Så derfor så prøver vi det. Det er lidt en anden vinkel, fordi jeg prøver at se, hvor godt lys jeg kan få. Jeg skal lave snobrød, så lad os komme i gang. For at man kan lave snobrød, så skal I bruge de her ingredienser. I skal bruge 1 kg mel, 6 dl mælk, 100 g smør, 3 æg, 75 g gær, der skal lige kottes halvdelen af den her fra, fordi der er 50 g i hver, og 2 tsk groft salt. Når jeg har de her ingredienser, så skal jeg bruge en gryde. Og vi skal faktisk også bruge, jeg har min maskine, men ellers så kan man godt gøre det med hænderne, tror jeg. Men jeg har min maskine, så den gør jeg det i. Hvis jeg bruger gryden først, så putter vi smøren i. Og det varmer vi så op. Mens jeg varmer den op, så gør jeg lige det her klar. Jeg skal bruge halvdelen af den ene, og bruge det hele af den anden. Man kan også sige, at jeg skal bruge det hele af den ene, og det hele af den anden. Nu er smøret næsten ved at være helt smeltet. I kan nok ikke lige... Nej, jeg kan ikke se det, fordi smøret den rykker sig. Men når smøret det så er smeltet her, så putter vi lige mælken ned i. Smøret og mælken skal være lunet godt op. Når den er så lunet, så putter jeg den her. Husk, den skal ikke være varm. Den skal bare være lun. Og så kan jeg putte den i den skål, I gerne vil bruge. Nu er det lunet godt op. I kan nok ikke lige se det med den. I kan lige se det her. Så putter jeg lige ned her i. Det jeg så gør for det, det er at tage min gær og så smide ned i den her lune mælkesmørblanding her, så det kan gå i opløsning dernede. Jeg tager så lige efter, at jeg putter, så tager lige sådan en her, og så lige kører lidt rundt, så den bliver rigtig opløst. Sådan der, så tilsætter jeg 2 skefulde salt. Og så nu, så tilføjer vi æggene. Og man kunne være smart og så lige, du ved ikke, knække æggene på noget andet. Men jeg er ikke smart i dag. Nu gør jeg det bare. Knæk ægget adskilt, så er I sikre på, at I kommer til at få noget skal med. Jeg er sådan efterhånden efter næsten 26 års øvelse, så er jeg sådan rimelig god til at sørge for, at ægget ikke kommer i. Og husk, det er 3 æg. Og sådan der, så skal vi bare have lidt mel i os. Så jeg tænker lige at gå over til det andet bord sammen med jer, så vi kan putte melen i og begynde at forælde det her sammen. Jeg putter lige en lille bitte smule af den her, det her mel her, cirka 1 kilo mel. Putter lige ned i, ikke for meget gangen, og så sætter vi den lige i gang, og så undervejs, så putter vi at hælde mere og mere i. Jeg har lige puttet et vist stykke til og lagt det herover, fordi jeg vil ikke have, at ham her, han kommer op. Den skal cirka stå og hvile i en halvanden time. Se hernede, jeg tilføjet sådan lige, tror omkring 100 g ekstra mel, for jeg synes, den blev alt for klistret. Den må ikke blive alt for klistret, men den skal stadig klistre lidt. Den skal lige hvile her i en halvanden time, før vi kan begynde at lave snobrød. Så det får lov til at gøre, det er faktisk får lov til at hæve lidt længere, men det ligger bare her. Og husk, det skal være et rent væskestykke, og så ses vi bare ved bålet. Så er vi kommet hen, hvor vi skal lave snobrødene. Jeg har fundet pindene, man kan også købe sig sådan nogle, men jeg har fundet nogle pinde uden turen. Så vi skal lave det om snobrødspinde, det er egentlig meget nemt. Vi tager lige og hakker enden lidt pænere og sådan noget, og så lige steriliserer den. Man kan også putte noget sølvpapir på, hvis man er. Men jeg gør lige dem her klar, og så skal vi have noget snobrød på. Den har været i hvert fald 1,5 time at hæve. Og bålet det er også ved at være godt gang igen. Ellers så har vi også med gløder. Faktisk skal man jo helst gerne gøre det på gløder, og ikke over direkte bål, men over gløder. Så nu har jeg gjort pindene klar. 3 pinde. Jeg har lige ristet med også, så der ikke er noget det der fugt, der er der kan være i sådan nogle her. Mm. Så nu har vi bare dejen her, og så skal vi bare lave sådan nogle, vi kalder man pølser ud af, og så kører den rundt om. Jeg ved ikke, om du lige vil holde den her, skal. Ej, hvor er det fint, det der. Ej, altså det er så mange år siden, jeg har lavet det her. Det er simpelthen så vildt. Jeg elsker sådan noget. Altså nu er jeg ikke den store entusiast med forbrændt brød, men det er så hyggeligt. Så er bare lige. Det er været 15 år. Hvad? Jamen, det er været 15 år. Ja, så er det været skrigende. Så er det meget værd. Det er over på svits ansigt. Ja, ja. Jamen, vi overvejer det, om vi ikke bare skulle tage noget kul, og så putte det over det lille bål. Det er lidt voldsomt at sidde op det andet, er det ikke, skal? Jo. Det er sådan, man gør, og så putter man det bare på, og så vil jeg egentlig slutte her. Så kan I se, hvor vi afslutter, og kan I lige se, hvordan vi hygger med det her. Vi hygger. Og så husk at subscribe og tryk på klokken. Og så tjek min Instagram og sådan noget. Der kommer en rigtig hyggelig video. Og det er så sådan, man laver snobrød.
virkelig ujævnt, men lækkert. Jeg håber, I nåede videoen. Tusind tak, fordi I gad at se med, og så ses vi en anden gang. Husk at passe på jer selv og passe på hinanden. Husk at subscribe, tryk på knappen. Facebook, Instagram og så videre rundt. Jeg ligger hernede et eller andet sted. Så ses vi jo bare meget snart igen. Hej.